Hej, jeg hedder Jørgen. Jeg skal fortælle jer en historie om den kongelige kilde. Det er længe siden, selvom nogen siger, at det ikke var så længe siden. Det var de dage, hvor handelsskibe besøgte byen Goleniów ofte og fortøjede tæt langs bredden af floden. Takket være floden Ina blomstrede Goleniów, og et bredt udvalg af mennesker og varer strømmede ind. Kort sagt, det var byens guldalder. I det underjordiske rige, hvor dæmoner og djævle og faldende engle bor, stoppede en af de onde ånder, der betjener Belzebub, helvedes portvagt, op foran sin herres kammer. Han bankede på døren. Kom ind, din idiot, svarede en blomstrende rasp stemme. Belzebub var den absolut værste mester. Han knælede ned. Du vil se mig, mester. Hans stemme rystede af usikkerhed. Hvorfor tog det dig så lang tid? Belzebub rystede sin krusede manke. Hvordan kan jeg tjene dig her? Kan jeg dig tilladelse til at tale? Belzebub knipsede og så den voksende frygt, som greb om hans tjener. Og så smilede han. Lad os komme til sagen. Efter din tidligere mislykkede mission om at udvide Ina-floden. Så han kiggede truende i tjenerens retning, blev jeg skilt ud af den mægtige Lucifer. Herren af alt. Jeg tror, du ved, hvad det betyder. Nej, det gør jeg ikke. Stilhed. Jeg vil være barmhjertig denne gang, og jeg vil give dig en chance mere. Husk lige, hvis du svigter mig igen, vil din straf blive firedoblet. Jeg tager ikke nej for et svar, smilede han. Du har adgang til mange tankeløse skabninger. Vælg den bedste og læg den i Ina, så intet skib kan transportere nogen last, og jeg mener intet, selv ikke de mindste pakker. Jeg kan forestille mig de tomme boder og forarmede købmænd, og jeg kan høre folk græde. Det bliver herligt. Han hengav sig til sin fantasi og smilede saligt, men skreg med det samme. Skrid! Jeg har vigtige ting at gøre. Og så smilede han endnu en gang med sine ondskabsfulde tanker. Tjeneren rejste sig og forlod kammeret hurtigt. Han kunne ikke stoppe med at ryste. Koldt sved perlede på hans pande. Hans mesters stemme lød stadig i hans ører. Af alle dæmoner, hvorfor skulle det ske med mig, mumlede han. Uden forsinkelse gik han til helvedes kaserne for at finde et passende monster. Et par minutter senere fandt han det perfekte skadedyr til netop dette job. Det var en dæmonisk fisk, eller rettere, en havdæmon. Det lignede en enorm fed gedde med 16 store skarpe pigge i munden. Dens hud var dækket af mørkebrune pigge som en kuglefisk, og som en kuglefisk kunne den puste sig op til en pigget kugle. Den næste dag blev havdæmonen sat fri i floden Ina, da de to drenge fra Goleniów tog på fisketur. Uvidende om fare satte de deres net op. Efter kort tid begyndte nettet at bevæge sig lidt, og luftbobler dukkede op på havets overflade, ligesom en suppe, der simrede på komfuret. Drengene gik ud til knæene for at kontrollere nettet, men fandt kun en lille almindelig fisk. Pludselig før den ene dreng havde taget nettet op, dukkede havdæmonen ud af ingenting. Den slugte fisken og trak drengen og nettet ned i Inas døb. Alt skete så hurtigt, at den anden dreng ikke engang nåede at skrige. Ingen troede på drengens historie før et par dage senere, da en sømand sagde, at han havde set det samme tornede monster ramme hans skib, mens det læssede ved kornkammeret, og nogle sække med værdifuld last faldt i vandet. Der var stadig skeptikere, der til sidst overgav deres vantro, da det blodtørstige monster sprang ud af vandet og forsøgte at spise en, der flåede tømmer. Heldigvis var dæmonen et splitsekund for langsom og sprang med stor kraft over manden, der undgik i sidste øjeblik. Oprørt forsvandt dybet, udyret, ned i dybet med et stort plask. Mange af Goleniovs indbyggere var vidne til begivenheden. Prins Vukasov, som var
dengang i Goleniów for at sørge over tabet af sin bror Varnima, indkaldte domstolens vismand og beordrede ham om at finde en måde at slippe af med truslen. Vismanden tilbragte 2 søvnløse dage og nætter, grublende, og da han endelig faldt i søvn, havde han en underlig drøm. En engel viste sig for ham og sagde, tag nogle landsbyboere med spande og før dem langs Ina til den fjerne skov. Lad dem fjerne vandet der, og om en uge vil jeres problemer være løst. Vismanden gjorde, som han fik at vide. Hvad skulle han ellers gøre? Efter 2 dage faldt vandniveauet, og landsbyerne fortsatte med deres arbejde. De stoppede ikke, indtil de 7 dage var gået. Efter en uge var der så lidt vand i floden, Ina, at monstret umuligt kunne overleve, men mærkeligt nok var der ingen tegn på djævlen nogen steder. Den havde sandsynligvis fundet vej ind i Østersøen, hvor den ventede på sine næste ofre. Et par år senere på det sted, hvor landsbyboerne havde taget vandet ud af Ina, blev en kilde opdaget. Folk kaldte den for den kongelige kilde, så de aldrig glemte, at det var takket være prins Vokusvaf og hans visdom, at de kunne leve uden frygt. Desværre var vandniveauet stadigvæk så lavt, at intet skib nogensinde kunne sejle i det igen. I stedet blev det sikkert for fisk, ænder og svaner. Som I kan se, så er jeg maler. Og jeg maler ikke noget, der forestiller noget, men jeg bruger farver, og tingene repræsenterer på en måde også noget, selvom man ikke kan se, hvad det er. Men det handler om, det er, at alt er muligt. Og som maler har man helt fri til at gøre lige, hvad man vil, også selvom det er nogle meget tossede idéer.